Dag. Mit navn er Jakob Munk. Og i det her lille videoforedrag vil jeg fortælle dig om mariologisk psykologi. Ved du, hvad mariologisk psykologi er? Sandsynligvis ikke. Men her kommer en forklaring, der er så god, som jeg kan give den. Lad os starte med psykologi. Psykologien, det er videnskaben, der handler om menneskets tanker og adfærd. Det dyrker man overalt i verden, og der findes mange forskellige typer af psykologi. Den type af psykologi, vi vil tale om nu, det er mariologisk psykologi. Måske burde jeg slet ikke kalde mariologien en form for psykologi, for efter min mening er ordet psykologi så belastet, at man skal passe på med at bruge det, hvis man vil være sikker på, at man bliver forstået rigtigt. Når jeg taler om mariologisk psykologi, så er det jo den psykologi, som er inspireret af Jomfru Maria. Jomfru Maria kender vi fra Nyt Testamente, fra Koranen og fra andre kilder. Så vi ved en del om Jomfru Maria. Vi ved, hun havde nogle bestemte egenskaber. Hun havde en stærk vilje, en stor viden, en høj etik og en meget, meget dyb spiritualitet. Og det er på de fire områder, vi kan sammenligne os selv og vores eget liv med Jomfru Maria. Det er ikke fordi, vi kan blive lige så gode, lige så heldige som Jomfru Maria. Det skal vi ikke regne med at kunne. Men fordi vi kan bruge hendes eksempel til at forme, udvikle os selv efter. Og det er da en stor fordel ved at bruge Jomfru Maria som model. Og når jeg siger model, det betyder et forenklet billede af virkeligheden. Alle former for psykologi bygger på modeller. Forenklede billeder af virkeligheden. Uanset om vi taler Skinner, Maslow, Freud eller hvad, bygger det på et forenklet billede af virkeligheden. Og det gør den mariologiske psykologi også. Den bygger på et forenklet billede af virkeligheden. Og den forenkling, vi bygger på, den kommer af studiet af Jomfru Maria, som vi kender hende. Fra de hellige skrifter, fra billederne i kirkerne, fra overleveringen, fra mytologien, fra den kristne religion først og fremmest, men også fra islam og andre religioner, hvor Jomfru Maria, enten under det navn, vi kender hende, eller under andre navne, er beskrevet. Mariologisk psykologi beskæftiger sig altså med menneskets vilje, og vi tror på, at Jomfru Maria havde en fri vilje. Vi tror også på, at andre mennesker har en fri vilje. Det er meget vigtigt at have en fri vilje, fordi at det er forudsætningen for, at noget er godt og ondt. En anden af de dynamikker, vi interesserer os for, det er jo etikken. Og vi kan jo ikke forsøge at gøre det gode, hvis alting er ondt, som Martin Luther mente. Men det er det heldigvis ikke i virkeligheden. I virkeligheden er noget godt, og noget er ondt. Og det gælder selvfølgelig om at få mere af det gode, og mindre af det onde. Det siger sig selv. Psykologier er defineret. Det er læren om vores tanker og adfærd. Mariologien er i stort set også defineret. Den mariologiske psykologi er den lærer om mennesket, der tager udgangspunkt i en model, der bygger på studiet af Jomfru Maria, altså en model, der interesserer sig for vilje, viden, etik og spiritualitet. Hvad kan man så bruge den type af psykologi til? Ja, først og fremmest skal man bruge den til at få en meningsfuld beskrivelse af sig selv, og dermed til at kunne opstille nogle mål for, hvordan man skal udvikle sig, hvad man skal lære, hvordan man kan blive mere nyttig i verden, hvordan man kan få et job, hvordan man kan forbedre sit ægteskab, hvordan man kan gøre godt for sine børn, osv. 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 Alting her i livet bygger på en kombination af de fire dynamikker. Vilje, viden, etik og spiritualitet. Det er ved at studere en eller flere af de her dynamikker, og du får forklaringen på, hvorfor det engang imellem ikke går så godt, når du forsøger at nå et mål. Hvorfor det andre gange går rigtig godt.
og hvad det er, du kan lære, hvad det er, du kan udvikle der, hvor du mangler et eller andet. Du skal ikke søge blinde. Du skal passe på med at dyrke den traditionelle psykologi. For næsten alle psykologiske retninger, som normalt går under betegnelsen psykologi, det man lærer på kurser på universitetet og ved at læse i bøger, det har en deterministisk karakter. Det bygger på troen på, at mennesket er formet af arv og miljø. Arv og miljø, det var to faktorer, som den normale psykologi beskæftiger sig med, som man hævder kan forklare, hvorfor mennesket gør eller ikke gør, som det nu er tilfældet. Men i realiteternes verden, så mangler der to andre faktorer, der er mindst lige så vigtige. Den ene faktor, det er menneskets frie vilje. Den har hverken noget med arv eller miljø at gøre. Den er fri. Hvis den var styret af arven eller miljøet, så var det jo ikke en fri vilje. Så menneskets frie vilje kan ikke forklares med naturvidenskabelige metoder. Til gengæld er det forudsætningen for, at der overhovedet er noget, der kan kaldes godt og ondt. Og til sidst spiritualiteten. Måske er der nogen, der tror på Gud. Nogen tror på ånder, på engle, på spirituelle væsener. Jamen, jeg vil slet ikke gå ind i den diskussion om, hvordan der ser ud i den spirituelle verden. Det eneste, der er fast i mariologen, i mariologien og den mariologiske psykologi, det er den åndelige verden, den spirituelle verden. Det er en realitet. Der er ikke tale om overtro. Der er ikke tale om noget, vi frygter eller håber eller antager eller er usikre på. Det er et faktum, at den spirituelle verden eksisterer. Alt, der eksisterer, er ikke lavet af atomer, som den græske filosof Demokrit troede for flere tusind år siden. Nej, alt er ikke lavet af atomer. Sjælen er ikke lavet af atomer. Sjælen adlyder ikke naturlovene. Hvis den havde gjort det, havde vi ikke haft en fri vilje. Men vi har en fri vilje. Mariologisk psykologi bygger altså på den faste overbevisning, at du har muligheden for at forandre din egen tilværelse. Ikke som mange andre vil fortælle dig. Du har en masse undskyldninger for ikke at kunne gøre det. Åh, du har dårlige forældre, samfundet er galt, og du er for gammel, du er for ung, du er for syg, du er for klog, du er for dum. Du er et eller andet, som gør, at du ikke kan nå de mål, du har sat op. Men i den mariologiske psykologi, der kan du godt nå de mål, du har sat op. Du skal sætte realistiske mål op, og derefter skal du bevæge dig frem mod dem. Hvis det ikke lykkes at nå et mål, så skal du selvfølgelig lære af din erfaring. Hvad var det nu, de fire dynamikker var? Det var vilje, viden, etik og spiritualitet. Nummer to, det var altså viden. Alle dine dårlige erfaringer, det er ligesom små guldstykker, der ryger ned i din lomme. Du bliver rigere og rigere, jo flere fejl du laver, jo flere ting du lærer, jo flere gange du oplever, at tingene forholder sig på en lidt anden måde, end du havde forventet. Du var rent faktisk hurtigere og stærkere, eller også var du langsommere og sværere, end du havde regnet med. Men du lærer dig selv at kende. Du lærer dit miljø at kende. Du lærer dine omgivelser at kende. Du bliver klogere og klogere, nøjagtigt som Jomfru Maria blev det. Du kan teste dine fire dynamikker. Det kan du gøre i sådan nogle test, der ligger inde på en af de hjemmesider, jeg har, der hedder mariologi.dk. Men du kan også lave en, skal vi sige, en intuitiv test af dig selv. Skriv de fire dynamikker ned. Vilje, viden, etik og spiritualitet. Og så prøv at finde ud af, hvad du gerne vil lære på hver af de områder. Vilje. Hvornår er din vilje ikke stærk nok? Viden. Hvad du mangler viden om? Etik. Hvad er det, du gør forkert? Hvornår gør du ikke gavn nok? Husk på, den eneste måde, du kan komme frem i verden, det er ved at gøre gavn for andre mennesker. Det er kernen i alt, hvad der hedder etik. Det er at gøre godt for andre mennesker. Der er ikke nogen modsætning mellem dig og de andre. Når du hjælper de andre, så hjælper de dig. Når du gør noget godt for de andre, så vil de andre give noget igen, bevidst eller ubevidst. Og på den måde fremmer du også din egen sag. Så det er ikke sådan, at verden bygger på individer, der kæmper imod hinanden. Onde individer,
som den tossede Martin Luther gik og bildte sig ind. Når i virkeligheden er, at mennesker er gode, ønsker at gøre det gode, og forsøger at gøre det gode. Det er, hvad mariologien lærer. Og når du forsøger at gøre det gode, så kan du ikke lade være med at tænke på, at der er også en verden efter den verden, vi lever i nu. Livet består ikke kun af noget materielt, det består også af noget åndeligt, noget spirituelt. Du er en ånd, jeg er en ånd, men vi har en krop. En ånd, der lever i en krop, det er det, vi er. Når kroppen engang ikke er her mere, så fortsætter ånden i en anden dimension, i en anden verden. Det er også derfor, at vi har lov til at tænke på, at der er et videre perspektiv i det, vi gør. Det handler ikke kun om at få succes her og nu. Det handler faktisk frem om at gøre det, som er rigtigt. For det, som er rigtigt, er også altid det, som er klogt set i det lange perspektiv. Tak fordi du lyttede, og held og lykke med at studere mariologien. Jeg har jo skrevet en glimrende introduktionsbog, der hedder Hvad er mariologi? Den kan du låne nede på biblioteket. Du kan sikkert også købe den i boghandlen, og det kan jeg kun anbefale. Mariologi, mariologisk psykologi, det er simpelthen sandheden om menneskene. Ikke fordi jeg siger alt den anden psykologi, det er forkert. Jeg siger bare, mariologien, den rammer mere rigtigt. Og det vil jeg så øvrigt overlade til dig selv at bedømme, efter du har sat dig lidt mere ind i mariologiens tankegang. Tak fordi du lyttede. Hej igen.